Jeg må tænke på, at de bor sådan 25 i en. Clara Lovring er til udstilling på Hovedbiblioteket i Aarhus, hvor hun og hendes klasse ser billeder, der er taget af indianerbørn i Amerikas Midtvest. Så skal vi have det fjernet og flytte og alt muligt. Altså, de har bare lært at leve med det. Specielt et af billederne gjorde indtryk på Clara. Det jeg nok synes, jeg lægger allermest mærke til, det er sådan, det der er sådan her nede, det der skimmelsvamp, og sådan, man virkelig kan se, hvor beskidt det er her. Og det der med, at katten den bare ligger. Hvis vi har katte derhjemme, så har vi jo som regel sengetæppe, vi kan lægge over, så katten ikke ligger direkte i vores sengetøj eller noget, men her der ligger den bare. Altså det der med, at de bare sådan har smidt ting derop, hvis det er, at de ikke lige havde plads, og at den er sådan helt mådet til, og man ikke sådan rigtig ved, om hvis de overhovedet bruger det, at så ligger det der alligevel, selvom de ikke bruger det. Billederne taler sit tydelige sprog. Men man skal måske også tænke på det der med, hvad nu hvis det var en selv, der sad i den situation med, at man boede på en madras med alt muligt lagt op på, hvor der simpelthen ikke var plads til at skubbe det ned. Det er der vel altid ikke, men at de så, at man, hvis man, det er svært at sætte sig ind i den situation, men alligevel prøve at tænke, at hvis man selv var i det der hus med skimmelsvamp, og altså man bare kunne blive syg på 0,5, så hvordan man så havde det, altså. Udstillingen hedder Heart of the Old West og er arrangeret af fotograf Krista Jermin Drisrud. De lever i dyb fattigdom. $3.500 om året er gennemsnitsindtægten i reservatet. 300% over landsgennemsnit blandt børn og unge vælger at begå selvmord på årsbasis. En stor klump rod, hvis man kan sige det sådan. Det er alle de der daglige ting, vi bruger. Og de har sådan kun et sæt tøj hver. Ja, det er lidt ulækkert. Mens de ikke kan komme i bad, fordi deres hus ikke er isoleret. De ved jo. Selvom udstillingen har gjort indtryk på Clara, får billederne af indianerbørnene hende ikke til at ændre på juleønskerne. Nej, altså jeg tror ikke, det vil lave noget om, selvom jeg ønskede mig 4 gaver, hvis jeg plejer at ønske mig 14. Fordi at så kunne jeg bare efter jul gå ud og købe det, jeg gerne ville have. Så jeg tror ikke, at det sådan ville ændre noget, men det får mig alligevel lidt til at tænke på, at jeg kan bare ønske mig noget, og så får jeg det måske. Men selvom de ønsker sig det, er det jo ikke sikkert, at de får det. For eksempel, der er en, der ønsker sig en hest, men den får han jo højst sandsynligt ikke, fordi forældrene ikke har råd til det. Vi har det bare sådan helt perfekt næsten, og vi synes måske stadigvæk, at vi mangler noget. Og selvom de mangler noget, kan de ikke bare lige få det. Det har været sådan lidt voldsomt at se, synes jeg.